Og jeg er mega træt af, at Uber-fyrsten ikke lige ringede, så sagde, hey, du, vi holder vejr lige. Det regner for mig, til vi kører. Godmorgen. Mit navn er Brian. Og du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er en våd mandag morgen, det her. Og jeg håber, du har haft en god mandag. Nu oplever jeg mandag. Vi oplever det mandag samtidig, for det er nå, hold nu op, mand. Undskyld, jeg synes selv, det var sjovt. Det er ikke sikkert, du synes, det var sjovt. Du sidder bare og tænker, hvad fanden griner idioten? Ja, jeg er en idiot. Og det er okay. Dem skal der også være plads til, de der folk, der ikke forstår andre folk, bare fordi de har det sjovt. Og det er også okay. Bare fordi du er sur og grogge, så skal du ikke lade det gå ud over andre. Det skal du altid huske, ikke også? Så kan du have din surhed i fred. Ja, nemlig ja. Jeg har haft en weekend, og det har været fantastisk. Træls. Ja, det har det faktisk. Hvorfor? Fordi jeg har sovet utrolig lidt. Ikke fordi jeg har været i byen eller festet eller noget som helst. Jeg kunne bare ikke finde ro. Som jeg overhovedet ikke finder ro. Og det frustrerede mig faktisk rigtig meget, og jeg har sovet elendigt i nat også, på grund af en eller anden sindssyg varme, hvor den så inden kom fra, den var der bare. Jeg har sovet uden dyne, jeg har sovet med to faner på, og bare stået blæst luft ind over og sådan noget. Og så må jeg sige, at bare de to dage der, ikke også? Fra en solskin, stort set næsten hele sidste uge faktisk. En solrig, solskinsagtig, voldsom, vild solskins uge sidste uge, til en regnfuld, det er faktisk, jeg forstår nu, hvorfor jeg hørte masser af plæneklipper i går, da jeg var ude og lufte min hund et par gange. Der gik jeg og tænkte, ah, det kan ikke passe. Og så gik jeg ind og streamede noget mere, og så kom jeg ud igen og luftede min hund og streamede noget mere. Lad hele tiden mærke til de her forbistrede plæneklipper, jeg bare kunne høre det fjerne. Det giver mening nu. Det giver mening nu, det gør det altså. Og så havde jeg sådan et ustyrligt lyst til, at Uber-fyrsten, han ringede til mig her til morgen, så sige, ja, vi holder vejr lige. Det er så ikke tilfældet. Det har han i hvert fald ikke gjort. Jeg ved ikke, plejer jeg at være så Don Juan? Plejer jeg virkelig det? Er det ikke lige til en sexet side? Jo, lad os bare rende rundt og være sexet. Det gør ikke noget. Seks mennesker skal der også være plads til. Det skal der nemlig. Jeg har ikke lavet noget fantastisk spændende i min weekend, faktisk. Det har jeg egentlig ikke. Men jeg var nede og shoppe efter et par nye arbejdsbukser. Fordi at den her type her, de holder bare ikke til en ski. Jeg har sprækket 3 på bukser, 4 på bukser i mursen. Og det er ikke bare fordi, jeg er blevet fed og taget på, og min mås den er blevet større. Men det er simpelthen fordi, at slitagen på de her bukser her er stor, er voldsom, er enorm. Og det er altså kun festligt tøj. Det er ikke skabt eller designet til arbejdslid, som det her det er. Altså, det er noget med op og ned, og frem og tilbage, og bugt og ned, og masser op og ned. Og så sidde og slide på sin bukser en hel arbejdsdag i køretøj. Altså, det kan godt være, altså, det er et festtøj, det er festbukser, det er pæn arbejdsbrug, hvis du går meget. Altså, det er ikke arbejdstøj i den forstand, og det er det bare ikke. Så derfor har jeg flænset, kald det, hvad du vil, bukser i mursen. Og det er ikke særlig fedt, faktisk. Det er faktisk lidt nederen. Og det er så nederen, at jeg tænkte, jeg må sgu gøre det selv. Jeg har også en hvid plet herom. Ja, nu har jeg siddet og kigget på den alle de andre gange, jeg har haft kamera på. Jeg tror, den er væk. Så jeg har sprækket de her bukser og tænkt til mig selv, nu må jeg ned og se, om jeg kan få fat i et par nye bukser med lidt mere slitageholdbarhed, fordi det her, det fungerer jo ikke for mig. Altså, det er jo en omkostning. Det er 800 kroner for en buks per gang. Og så tænker jeg bare, det er fandme ikke, det er fandme træls. Så tager vi og går ned til der, hvor vi plejer at købe arbejdstøj fra, og høre, om de havde en anden type buks, eller om de havde en anden buks, der var bredere og mere. Fordi jeg har brug for en med vide i. Jeg har telefoner, løgler, lommer, og jeg har lommer i lommen. Det siger jeg også, det sagde jeg også dernede. Mobiltelefoner og alt muligt ravelse i mine lommer, fordi jeg kun har mine bukser i sommerperioden. Jeg gider sgu ikke rende rundt med en jakke for at have noget, jeg skal gå. Og så har jeg bare mere lort herinde i køretøjet, hvor jeg samtidig skal have kunder. Og der er altså nogen, der gerne vil op og sidde på forsædet, hvor jeg sådan prøver at sige, nej, det kan ikke lade sig gøre. Jamen det skal jeg. Jeg bestiller lidt med forsædet, så må jeg jo gøre plads til det jo. Ja, jeg overvejede at anskaffe mig et par sort håndværker og arbejdsbukser uden de der flaplommer der. Jeg har overvejet at skaffe mig et par baggy jeans. Jeg har overvejet at skaffe mig noget,
Jeg vil ikke sige cupboardbukser, medmindre de sidder løst. Så ja, jeg er nok på vej til ikke at være en regelrytter lige der i hvert fald. Fordi at mit arbejdstøj, det skal fandme bare virke. Når jeg skal bruge det, så skal det bare være i orden. Jeg gider fandme ikke, at jeg skal gå og have nye bukser, og skal gå og tjekke min røv, den ved at sprække, og tænke over, hvordan jeg bukker mig og alt sådan noget der. Når jeg skal gøre mit arbejde, så skal jeg bare fokusere på mit arbejde, så skal jeg bare gøre mit arbejde, så skal jeg bare arbejde. Der skal jeg ikke, når jeg skal også lige huske at trække op i bukserne, jeg skal også lige huske at sætte mig ned på den rigtige måde, jeg skal også lige huske at lægge knæet der, jeg skal lige, der skal bare arbejde. Slut. Så har jeg forbrokket mig. Og jeg er mega træt af, at Überfyrsten ikke lige ringede, så sagde, hey du, vi holder vejr lige, det regner for mig til, vi kører. Eller det regner for mig til børnene i skole, eller jeg ved det ikke, jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte mig. Men det var i hvert fald så langt, jeg var kommet i min syge tankegang. Så jeg vil bare sige, at jeg er den, der har lavet en lille morgenbesked til jer. Nu henter jeg skolebørn, og så ses vi senere. Super duper. Morgen så længse. Længse, bængse, dængse, dængse, bængse, dængse. Så skolebørnene kunne hjemme blive kørt, og det var da bare lige smag af vodt. Men der blev ikke så fugtigt, som der plejer at være herinde. Der plejer at blive dukket herinde. Jeg plejer at have problemer med, at jeg kan se ud af forruden på grund af, at alle børnene kommer ind med en eller anden form for fugt på kroppen, og det forsøger de så at dampe af herinde. Og det går så lige på forruden, hver gang jeg holder stille. Jeg ved ikke hvorfor. Så nu prøver jeg noget nyt på systemet hernede, og det vil sige så, at jeg kørte en indvendig cirkulation, så den genbruger luften indenfra. Jeg forsøger lige at køre rundkørsel her. 1, 2, 3, 2, 1, 4, 7. Hopla. Men det er egentlig rart nok et eller andet sted, fordi at jeg skal over tank, og regnen er så småt aftaget. Den er ikke væk, men den er i hvert fald aftaget. Og det er rart. Det synes jeg i hvert fald, det er. Jeg har trykket ny tur 2 gange. Jeg er kommet frem til, at der ikke kommer noget til mig lige pt. Så det er rart nok. Så kan jeg nemlig komme over tank, og det vil jeg gerne. Problemet var det, at det går ikke så godt i dag. Jeg ved ikke lige, hvad jeg lavede, men den er 10,0 på 40 km. 40 km gennemsnitshastighed, og vi kører en køretid, der hedder 59 minutter. Jeg har som jeg overhovedet ikke koncentreret mig om at køre pænt, faktisk, for at sige det pænt. Mildt. Pænt mildt. Pænt mildt meget. Mildt meget pænt. Så den lort. Det lyder som om, man havde pigdæk på, eller også så er det bare nogle meget nye dæk, som laver nærmest sæbebobler i vandet eller sådan eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Det var bare meget mystisk at lytte til. Og især det der med, at motoren ikke kører i baggrunden, så du har ligesom ikke den at lytte til. Lasterbilchauffør! Ja. Jeg vil i hvert fald bare sige, at jeg er på vej over for et tank. Jeg har ikke de vilde tanker at bryde med i dag. Det kommer forhåbentlig. Det kommer nok. Jeg har ikke sagt det der med, at jeg sov elendigt, ikke også? Og møghammer det varmt, og jeg skulle have slået græs i går, og man kan altid være bagklog. Det er det nemmeste at være. Ja, det er det bare. Det er det nemmeste at være. Der kommer busset, man. Er der busset, man? Han sidder i sin bus lige derovre og kører bus. Ligesom mig. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Nå, nu kan den ikke mere. Nu har hun brugt alt det der stop-start shit. Så nu kører vi 10,1. Fedt. Som jo overhovedet ikke fedt, mand. Hvad gør vi så? Jeg synes ikke, det er fedt, det her. Men jeg har ikke kørt pænt i dag, og jeg har overhovedet ikke engang fokuseret på at køre. Jo, jeg har. Jeg tænkte bare, at jeg kører på den pæne måde, som jeg normalt vil køre i den gamle Sprinter. Jeg har ikke tænkt tanken, jeg har bare gjort det. Jeg har bare kørt på refleksen, tror jeg. Jeg har ikke kørt hastigt. Jeg har ikke rullet så meget, som jeg kunne have gjort. Det var en vogn, der ikke gad hilse. Og der var en bussemand mere, der godt gad hilse. Det er dejligt med dem der. Men de er også standard herovre. Så vi mødes temmelig tit, og på den måde så lærer man så også, at ham med dimserne i forruden, han gider godt at hilse. Men jeg har ikke kørt, som jeg altså i et forsøg på økonomisk, som jeg overhovedet ikke. Altså, jeg har ikke rullet så meget, som jeg burde. Jeg har accelereret noget hårdere. Jeg har bare kørt. Jeg har godt nok skiftet ned i gear og slået med speederen og lade nedgearingen tage over og sådan noget. På de steder, hvor jeg normalt ved, at der kan jeg nå at gear ned lang tid, og der kan jeg måske nå at spare noget brændstof. Men ellers så har jeg ikke gjort noget som sådan. Jeg har ikke startet stille og roligt op noget som helst overhovedet. Det viser så bare, at du kan spare, og du kan lade være med at spare. Og jeg kan sikkert sagtens få den til at bruge meget mere end det, jeg har brugt her. Uden tvivl. Uden tvivl. Dalen 53 til Støvring. Han er en flink fyr, ham der. Han er sindssygt god til at hilse, og han hilser på en positiv, aggressiv måde. Altså,
eller entusiastisk. Han vil gerne. Han har set dig. Han gør lige, yeah, dig, man. Dog ikke så vildt, men tæt på. Tæt på, synes jeg. Det er, hvad jeg føler, ikke? Jeg føler, min følelse kan du ikke lave på. Det er en guldbil. Lovbil. Kønner han, ikke? Der kom en gul bil. Det er den, der hører til heroppe. Den arbejder heroppe. Det er den gule bil, jeg snakkede om ude i skoven her den anden dag. Den hører til lige heroppe, eller arbejder i hvert fald heroppe. Hvor den kommer fra, det ved vi så ikke. Bip, bop, boop. Jeg skulle aldrig have slået den der ned. Og det er det der er sindssygt skægt. Vi har så forskellige måder at køre på, alle os mennesker. Nogen kan se ideen i, at hvis du lige rykker lidt længere frem, så kan vi stadigvæk komme rundt bag om dig. Trods at du holder heroppe i et drejespor. Og hvis du holder to biler, så lige hold afstand. Så er der nogen, der stadigvæk godt kan finde på at smutte over, hvilket jeg synes, det er super lækkert, fordi så stopper bremser ikke trafikken. Jamen altså, jeg siger, og brændstof er nede i 13.16 for 92 blyfri. Hold nu kæft, mand. Det er jo vildt. Hvad siger du til? Kan du lide? Do you like it? I like it. I like it so much. Og nu har det bare, hvad man sætter til med det regnværk der. Det giver ikke regn. Hvad er det nu det for noget? Har den lige knak, eller hvad? Er der en, der blev sur på den her weekend? Eller er det bare sådan en? Nå. Den kan jo åbenbart det der. 50 km i timen. Høj kant. Au. Jamen, så asfalterer de i regnvejr. Det fatter jeg simpelthen ikke, at de gør. Nå, men det vil sige, at vi får nyt lag her på. Aha, det er fedt. Det har de også trængt til. Men der er også andre steder, hvor de trænger til, hvor asfalten ligesom bare er ved at glide fra hinanden. Altså, jeg mener virkelig glide fra hinanden. Har det været weekend, de har gjort det, eller hvad? Eller har det været natten? Har det været natarbejde? Fordi så har de haft ro herude til det. Nej, de er lige der. Munkerne er lige der. Munkerne arbejder lige. Han hiver det ind fra græsset af den fjollemås der. Det var da fuldstændig forkert på den fejningsmaskine der. Der skal du altså lige have noget øvelse, det må jeg altså sige. Hvor langt er det så? Høj kant står der. Nå, det er høj kant ned der. Ja, okay. Men hvor langt er det så, at der er... Jeg kan ikke forstå, at de kan lægge asfalt i regnvejr. Det er bare det, jeg forsøger at sige her. Vandbyt! Vandbyt! Det var sjovt. Ja, vandbyt. Så det vil sige, at det er her hen til hundeskoven. Og så kommer der så et nyt stræk, kan jeg så se. Eller det er for tidligt med 50 km. Nå, ja, det er godt nok. Jeg gider sgu da ikke køre 50 km, når der ikke er asfaltarbejde eller folk eller noget som helst. Hvorfor skal jeg så køre 50 km i timen? Ej, mand. Jeg må nok hellere gøre det, fordi det koster dobbelt. Bødetaksten er dobbelt så høj, hvis du gør det i en arbejdszone. Det er altid godt, at det skal man bare høre. Men hvis de så ikke har sat et ophørelsesskilt, så lægger alle skiltene ned. Du går bare ud og sparker vejskiltene ned om natten. Lidt ligesom ham der, Allan Olsen, han synger, ikke? Lad os gå ud og sparke vejskiltet ned sammen. Nu kan jeg selvfølgelig ikke synge lige så godt som ham, så det lader vi lige være med. Der var ophørelsesskiltet. Okay, godt. Cool. Og så skynder vi os lige ned til ophørelsesskiltet, så kan vi nemlig... Yes, lige præcis. 10,2. Fedt nok. Sådan der. Ja, lige præcis. Sådan der. Og så... Hold op med det fucking bremsning, din lorte bus, mand. Åh, du er så fucking... Sådan der, mand. Det er en træls bus. Den bremser. Og jeg mener seriøst, den bremser, den accelererer ikke bare, eller giver ned, eller bruger motorbremser. Den bremser. Møgbus. Vi ses over ved brændstationen. Du ved, hvad jeg mener. Okay, det sidste, I hørte fra mig, det var sådan cirka, at den sagde 10-2 efter at holde i kø. Og der hed den 50 km, ikke også? Yes. Jeg har lige slukket bussen, og der satte den 9,7 på 57. Det har taget, det må være 24 minutter, fordi den stod på 59 sidst, vi tjekkede op, ikke? Men standard, hvad hedder den? Den der fart der, den hedder så stadigvæk, hvad fanden hedder den? Det er gennemsnitshastigheden, den hedder stadigvæk 40. Vi skal sådan set have nulstillet, så det er skide godt, jeg får det tændt, faktisk. Mærkeligt nok. Nu er jeg lidt sikker, nu er lidt tvivl, om jeg kan se. Nej, det kan jeg nemlig ikke. Det skal jeg fandme huske. Nej, men så starter vi den op igen. Det er ikke noget, vi når med. 8,8. Det er siden sidste reset. 1.000 km. 47 hastighedsgennemsnit. 8,8. En 8,8. Det er sgu okay. Lige der, ikke? Og det er jo faktisk i dag, vi skal have nulstillet skidt. Så det gør vi lige. Og det kan jo herovre, det foregår. Så vi nulstiller. Sådan her. Og så slukker vi banditten, ikke? Jeg vil gå ud og tanke. Regnen har taget lidt til, så I bliver altså bare herinde. Imens. Det gør jeg altså bare. Jeg giver ikke det pjat der. Vi ses, når der er tanke.
I får lige på afstanden, fordi det regner. Jeg ved ikke, hvor følsom den her. Jeg ved, GoPro kan modstå det. 47,73 liter, ikke? Og standen på brændstof, det glemte vi sådan set at kigge på. Men det bemærkede jeg selv, nemlig. Den stod ikke på en kvart, og den stod ikke på en halv. Den stod faktisk lige midt i. Med de nederste streger dernede, du kan se ned i bunden. Det er det, jeg mener med den nederste streg. Den nederste del af tanken er indikeret med fire streger. Eller fire streger. Fire hvide streger, ikke? Skal du så se her. Den der lille dims, du kan se ved siden af den der dims der, som ligner en tankstander, ikke? Den der, det er en pil. Den pil, den fortæller. Den fortæller faktisk, hvad side du skal tanke i. Hvor dækselet sidder hen. Det hedder dækselet. Jeg vil køre hjem, og så vil jeg se, hvad den kommer til at stå på, når vi kommer hjem på reset. Så vil jeg lige se, hvad den siger der. Fordi det kan godt være, at den kommer lidt lavt. Hvis jeg kører pænt hjem, hvis jeg kan finde ud af det. En 7,9 på sidste reset. Og en, jeg er kommet helt ned på 9,3. Så det er jo godt. Det er jo aldeles men er udmærket kørt af Brjanovic. Brjanovic har gjort det godt. Bare lige i tilfælde, at der er nogen, der skulle være i tvivl. Så har Brjanovic gjort det godt. Det synes jeg i hvert fald selv. Det kan godt være, at du ikke synes det, men det er også okay. Så prøver du at gøre det bedre. Lad os gøre det til en konkurrence, se hvem du vinder. Det kunne jo være godt for mod natur, hvis vi var nået at begynde på det her noget før, ikke? Men igen, når man ligesom ikke har en bus, der kan fortælle en noget som helst overhovedet om, hvordan du kører med dit brændstof, så er det sgu lidt svært at gøre noget som helst ved det, for at sige det som det er. Nå, ind til Kirsten, er Stiges dame også. Lås bus, og så ind, og så redigere, og så hygge os, og så se, hvad vi skal lave i dag. Det er ikke TV. Kirsten, hun hører rart. Det er bare så hyggeligt at være Kirsten. Det er ikke Kirsten, så bare laver Kirsten ting. Den myg der var heldigere end heldig. Skal du have nogen? Er nogen af jer, der er bange for sådan nogle små nogen? Ja, det kan jeg ikke sige. Fordi den er simpelthen for lille og for spinklet. Men den sidder lige der. Så fortsætter der Bushman! Bushman! Er du Bushman? Bushman? Du er Bushman? Jeg er på farten. Det er fjerde gang, vi tager den her sætning op. Ja, det tror jeg da. Jeg fik en privat rejse ind på mit eget vognløb. Og så tænkte jeg, nå. Überfyrsten sagde engang, hvis jeg ikke havde hørt fra ham eller hører fra ham, så tag lige og ring. Telefoner. Giv lyd fra mig. Fordi det var ikke altid, han kunne huske. Og så siger jeg til mig selv, okay, jeg har lige fået en privat rejse ind. Jeg ringer så til ham. Og spørg, vil du have, at jeg skal tage 140? Ja, hvis du ikke hører anden, siger han så. Tag lige det som udgangspunkt. Det havde jeg også tænkt mig. Men så er jeg ligesom klar over, hvornår jeg skal køre hjemmefra, i forhold til, hvornår jeg skal være derover. I stedet for at have fokus på, at ikke ringe til ham, ikke vide, hvad jeg skal lave, og bare sidde og så krydse fingre for, at jeg kan nå det. At han så når det i sidste øjeblik. Jeg tænkte, det var måske en smartere løsning på det et eller andet sted, fordi så kan jeg jo ligesom... Så kan jeg nå det til den tid, jeg gerne selv vil nå det til. Ikke? Jeg kan køre hjemmefra, og så ved jeg også, at jeg kan lige nå at lufte min hund, og jeg kan også lige nå at få ruttet op og slukket PC og lukket tingene ned derhjemme, sådan, så der ligesom ikke er et hængeparti, hvor jeg står og tænker, ud af døren, hunden i buret. Hvad nu, så ikke kan holde sig det stakkels væsen og blive gul i øjnene og sådan noget? Det er også synd for hende. Det har hun jo ikke fortjent. Det er ikke hendes valg. At det er hendes liv, det der. Så derfor så er det jo godt nok et eller andet sted, lige kan komme tingene på forkøbet, eller forlands, baglands. I don't know. Jeg er på vej over til Arden Skole, og det regner ikke lige i øjeblikket. Der kommer der godt nok alligevel, som jeg sidder og siger det, ikke også? Ja, kommer lige nogle drupper ned ovenfra. Kommer lige sådan ind over ruden der. Så du skal overhovedet ikke føle dig for sikker, Brian. Jamen, så lad det bare være med det. Tak for et pølse. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det over for jer, men den her i forhold til GoPro'en, der må jeg altså sige, at der er nogle fordele, men der er edderspoderer med også nogle ulemper. Som I hold nu ned, der er nogle ulemper. Når jeg for eksempel gerne vil pege på noget, så er jeg klar over, om den har stillet skarpt eller ej. Så for eksempel der, hvor jeg forsøger at pege noget ud ved benzintanken eller standeren, at den der lille dims dernede, den skal I lige prøve at holde lidt øje med, fordi det kan eventuelt... Når du kører ind på en tankstation, så behøver du egentlig bare kigge derned. Hvad side sidder mit brændstof måler i, eller hvad side peger den til den her indikator. Og så behøver du ikke at stige ud af vognen for at gå rundt om den og kontrollere, hvor sidder dækselet henne. Fordi så ved du, at det sidder i den side der. For eksempel på min egen vogn, så sidder det i den side. Og det vil så sige sig, at når du kigger ned på instrumentbordet, eller instrumentbrættet, eller den der dernede, så vil brændstofmålerens side, nu håber jeg lidt, i den side der. Så det er jo et eller andet sted en fordel.
og hvis man lægger mærke til det, eller var klar over det, eller har tænkt over det, eller overhovedet har gjort sig nogle tanker omkring det. For det gjorde jeg faktisk ikke, før jeg egentlig... Jeg kan ikke engang huske, hvordan det egentlig var, det gik op for mig. Var det fordi, jeg sad... Jo, nej. Jeg troede, det var en pyntegenstand på det tidligere Mercedes brændstof, måler, indikator, dæksel ting. Der er en tankstander, og så havde den sådan en trekantspil indeni. Jeg troede, det var sådan ligesom for at pynte den op, eller shine den, eller sådan et eller andet. Så tænkte jeg, men sådan kan den stander jo godt se ud. Jeg har overhovedet ikke skænket tanken, at det faktisk var en pil. Nu har de så sat den udenfor. Nu er det meget nemmere at sætte, det er en pil. Og jeg kan ikke huske. Jeg tror, jeg sad og snakkede med en, der sagde, at hendes tankstofmåler sad i den side der. Og derfor sad hendes dæksel også derovre. Jeg kan ikke huske, om det var hende, eller om det var en diskussion, jeg sad i, eller om det bare var en ting, der gik op for mig en skønne dag. Jeg kan fandme ikke huske det. Men jeg synes faktisk, det er lidt sjovt, når man sådan sidder og bemærker det, at så er det faktisk en ting. Hvor sidder din brændstofmåler hen? Smid det i kommentar. Nej, jo. Jo, for helvede. Skriv, hvad mærke du har, og hvad side tankdæksel og måler sidder i. Eller om der er en indikator, der fortæller dig en side. Ja, gør det. Smid den ned i kommentarboksen. Det var sgu da egentlig ikke være helt fjollet. Så kan jeg faktisk få min teori testet af og set, om det er korrekt. Eller om det faktisk bare er en tilfældighed i de køretøjer, jeg har været i. På forhånd, tak. Jeg kører til Arden. Får Arden børn i bussen. Og så ses vi senere, ja. Yeah, jeg har fået afleveret de børn over fra den Arden skole. Jeg skulle kun køre det ene hold den her gang, for Überfyrsten sad og lavede et regnskab på, om jeg kunne nå frem og tilbage, og hvordan jeg vil læse med hold nummer to. Hold nu op i regnskabet. Ja, men han er god til. Det er derfor, han hedder Überfyrst. Det er ikke for sjov skyld, Nastrej. Han er mere god til det, han gør. Så sidder han lige og vurderer. Jo, om jeg kører på den der nu, og så kan jeg lige gøre sådan der nu, og så er jeg nede ved den der. Ding, det passer bare sammen alt sammen. Så det er så fint. Så det var mega fedt et eller andet sted, at han kunne få det til at klappe og kage. Så jeg er på vej ud til min egen skolebørn, hvilket er... Der er stadigvæk en time, til de skal hentes. Godt og vel 45... Nah. 45 efter eget uger. Yeah. Skal vi lige se, om der er Bambi herovre. Jeg har ikke set Bambi her i lang tid, faktisk. Hvilket undrer mig. Der plejer at være en mega flok Bambi, der lige stikker snuden ud. Kan I vide, om jægerne virkelig har fået ramt på dem i år? Nej. Der er intet at se, du. Intet at se. Og det er ikke så rart. Det er ikke så rart. Det vil jeg gerne have lavet om på. Og det er ikke engang bare, fordi jeg står en 3-5 stykker. Det gør du nemlig også, som det står en 3-5 stykker her og hygger sig. Lige får lidt græs lige der. Altså lige der. Det gør der heller ikke. Nej. Det er fandme hyggeligt, du. Vi ses, når skolebørnene er sat af. Ja. Alle mine skolebørn aufgesatzen in de hausen gehüten geflüten blüt. De er i hvert fald hjemme med andre ord. Og nu er jeg på vej hjem. Det kan godt være for stærkt udefra. Du skal derovre? Nej, du skal. Ja, okay, godt. Super duper. Super duper. For ellers kunne alligevel ikke være der. Hun har kørt så langt frem, så hun... jeg kunne ikke komme rundt i det her hjørne uden at... Den der, den har du vel set, ikke også? Eller sidder du bare og glår ned i mobil, eller hvad fanden har I gang i? Der var lige kaos in the street. Og det er så lille en gade, så det er helt åndssvagt. Og der var en eller anden tumling bag mig, der tænkte, kom bare udenom. Jeg skulle lige til at rykke over i ham, man. Sådan kejl. Hvis du ikke kan se forbi, så er der nok en årsag til, at jeg holder ind. Jeg har sat mine skolebørn af, og det er så fint. Og nu er jeg på vej hjem, og jeg skal hjem og have noget at spise. Jeg skal hjem og redigere det her video her. Og så er det sådan set det for i dag. Der er ikke mere at komme med dig. Jeg
styrte med dronen i dag. Yeah. Og så ellers bare hygge den. Slappe af. Mangler lige at spise en kage. Åh, den gamle Ace. At hun stadigvæk lever, det er fandme uhyggeligt, du. Hun burde sgu godt nok lige dø lidt. Bare sådan, max start. Ej, bro, så kan man sgu ikke tillade sig at sige nej, og det har du fuldstændig ret i. Men det gjorde jeg sgu, for jeg er sej. Tusind tak, fordi I kiggede ind, og tak, fordi I var her så søde og gør alt det, I nu skal gøre, og alt det, I har lyst til at gøre, og gør det, I gør. Og I bare er lækre og seje og smås og sådan noget. Det er så skønne sager, dog. Det er så skønne sager. Hov, vi kan lige tage en hurtig kigger på det. Skal vi det? Vi tager lige en hurtig kigger på brændstedet. Og den stjerne. Vi har en stjerne. Alle tre søjler hjemme. Bingo. 89 kilometer, 2 timer, 3 minutter, 8,4 liter per 100 kilometer. Og vi har en gennemsnitshast. Det var det, der mange gennemsnit. Det var snittet, der mangler. Hastighed. Gennemsnitshastighed på 43 kilometer. Ja, tjek. Ja, bare lige for sjov skyld, Nastra, nu har vi jo nulstillet den i dag. Og på grund af, at jeg kørte så pænt deroverfra, så tror jeg faktisk, nej, den siger 8,4, og den siger 100 km, 2 timer, 21 og 44 i gennemsnitshastighed. Jeg ved ikke, om det var tal, der interesserede dig, men om det gjorde eller ej, du fik mig alligevel. Tillykke med. Tillykke med. Håber du kan kaste over skulderen, slet det ud af hovedet. Lad være med at bruge det til noget, hvis du ikke føler for det. Og hvis du føler for det, fedt. Jeg er jo som sagt en, der går lidt op i at spare brændstof. Og jeg synes, det er sjovt, når man endelig kan følge med i det. Før der kunne jeg ikke følge med i det, der tænkte jeg bare, jeg sparer brændstof her, jeg sparer brændstof der. Nu har jeg så fundet ud af, at jeg skulle have kørt helt anderledes, for at bare være i nærheden af at spare brændstof. Og jeg var ellers stærkt overbevist om, hvis jeg nu lige, og så kom bossmanden og sagde, du er altså nødt til at køre noget pænere, de brændstofforbrug er alt for højt. Nå, så prøvede jeg at køre noget pænere, det hjalp bare ikke skid. Så det er ikke altid lige nemt, når man ikke har noget digitalt at holde øje med. Og der er det altså rart nok, at instrumentet er installeret i maskineriet. Det gør det lidt sjovere og lidt nemmere. Jeg vil sige, det var sgu lidt besværligt dengang, da det ikke var. Men nu er det der. Hurra! Jeg vil sige tusind tak for i dag. Mit navn er Brian, og det her det var Den Danske Brumbass, min kanal. Og du var hjertens velkommen, fordi du kiggede forbi. Og du er velkommen til at gøre alt det, du har lyst til dernede i bunden. Hold dig munden der, til vi ses igen. Og hold den flyvende. Nej, bare hold den flyvende. Du skal ikke holde den munden. Du skal bare holde den flyvende. Vær pisse sur og gal. Bare du holder den flyvende. Kan du finde ud af det, tror du? Tror du, du kan finde ud af det? Cool. Moin så længe.